Altså, selvfølgelig inden for public speaking, ikke? Hej, velkommen. Hvad kunne I, hvis I nu skulle, I står herovre, og I sidder og forbereder en tale, og I tænker, hvad mangler jeg? Hvad er jeg usikker i? Hvad kunne jeg godt tænke mig at høre noget mere om? Så skal I spille ud nu, ikke? Kom med nogle andre. Kropssprog. Kropssprog, ja. Hvad mere kunne I godt tænke jer at vide noget mere om, når det er public speaking? Vokalvariation. Vokalvariation, ja. Rigtig godt. Hvad mere? Struktur. Struktur i en tale? Ja. Godt. Har vi andre? At improvisere inden for en kontekst er sin struktur. Det gør jeg nu. For at se et eksempel. Struktur. Rigtig godt. Icebreaker, start med at sige noget om dig selv. Start med, hvis du kan, med en personlig historie, som viser noget om det emne, du taler om. Start med at åbne dig selv op. Start med at fortælle et eksempel. Lynhurtigt om det emne, som du skal tale om. Hvis du kan, som jeg har gentaget så mange gange, prøv at få en hovedperson, en biperson, en udfordring, en kamp og en forløsning. Når du storyteller, der jeg sidder, hvor folk de ligesom, der er to hovedting, du skal huske, hvis du har hjernen til at lytte, hvis du har folk til at lytte, det er, i enhver historie skal der være en personlig udvikling. Du skal give dem noget at tage med hjem. Du skal komme fra et punkt, hvor du lærer noget. Du skal beskrive, hvordan har jeg lært noget? Hvordan har jeg udviklet mig? Det skal du give dit publikum. Og det skal der være i din personlige historie. Åbenhed. Åbenhed, bravur til dig. Og bravur til dig, at ture åbne sig selv op. Og fortælle om, hvad er ens struggle, hvad er ens fight. Og det var jo fantastisk at høre om dig. At der savner din familie. Og selvom du har en kæreste, som du elsker, og står i et fremmed land med et fremmed sprog og en ny uddannelse, og ved at tage en uddannelse. Og, altså, at du kommer frem til de konklusioner. Og var der en udvikling? Ja, der var. Der var den konklusion, at du kan godt lide vores land, men du savner dit hjemland, men du kæmper, og du tager imod udfordringen. Du tør. Du tør at tage imod den udfordring, selvom det er en kamp. For du udvikler dig. Så den går opad. Var der en udvikling her? Min far har været fraværende i mit liv, og det har gjort mig usikker. Jeg savner nogle mænd, der skal fortælle mig, hvordan er man mand. Fantastisk tale. Og der var en udvikling. Du har en svaghed, du har en mangel, du finder en styrke. Du finder ud af, wow, jeg skal være sammen med andre mænd, der også tør åbne sig op og være sårbare. Bravo. Fantastisk tale. Så I er så meget godt på vej. The concept of transportation in storytelling. Transportation, hvad er det? Transportation, hvad betyder det? Forklar mig det. Kom. Godt, det ved I ikke, og jeg spørger, fordi nu kan jeg fortælle jer det. For I gider ikke forstå og fortælle jer noget, som I ved noget om. At flytte sig, at bevæge sig fra A til B, bevæge sig igennem tid og rum, bevæge sig personligt. Nej. Hollywood. I Hus til Halsen, Danmarks Radio, de her huse, de bruger det alle sammen, detaljer. Du ønsker at transportere dit publikum ind i historien så meget som muligt. Du ønsker at transportere så høj procentdel som muligt ind i historien. James Bond. Folk går ud og køber. Der er så stor grad af transportation af publikum ind i James Bond-filmen, at de går ud og køber et Omega Watch til $10,000. Fordi vi gerne føler sig som James Bond. Omega kan simpelthen se det sag. Den bliver vist 10 gange i short sekunder. Det er Omega Watch. Du kan simpelthen se på salget, hvor meget transportation er der brugt. Så ved James Bond, der har vi følelser. Han kysser på lækre damer. Han er en maskulin mand. Det ønsker vi mand. Han scorer. Han kan kæmpe. Han går op over høje huse. Han er en helt. Det kunne vi godt tænke os at være. Men vi får også at vide om hvad han ser. Hvad han lugter til, hvad han tænker, hvordan er han maskulin. Og
med detaljer omkring, hvad han oplever. Desto flere detaljer i historien, som vedrører historien, som har noget med historien at gøre, du serverer i dit budskab, desto mere får du transporteret dit publikum ind i din historie. Altså, det var en af de der forårsdage. Det var en af de der forårsdage i maj, hvor temperaturen stiger de der 10 grader, og jeg var så glad. Jeg var så glad, fordi jeg havde lige fået min første løn, og jeg havde fri. Og jeg havde fået lov af min kvinde til at købe de der stener med de der store højtalere. Og jeg cyklede derned og falconerede og lige og havde været nede i stereoanlægbutikken og købt den gramofon, og jeg skulle hjem og sætte det op. Og jeg kørte, og fuglene pipede, og jeg havde lige haft den der ceremoni med at smide handskerne ud i den der affaldsspand, hvad jeg gør hver år. Og tage min frakke put over i den forreste cykelkurve, og jeg kørte for første gang i t-shirt. Efter 5 måneders vinter. Og jeg sang sammen med fuglene. Og så ringer min telefon. Kender I det der? Kender I det der? Man ved den her, det her telefon, det skal jeg ikke tage. Hej, kender I det, når man skal mærke? Det her, det er for lykkeligt. Ja. Lige nu. Min telefon ringer, og det er min mor. Du ser det på min YouTube. Jeg kan se det på dig. Hvad er den udmærket? Ja, det er faktisk mere at tale. Du skal komme hjem nu! Min far har været død igen, du skal komme hjem nu! Hun skriger, hun er virkelig ulykkelig, hun er up going to the roof. Og jeg siger, mor, slap nu af, og hvad er der sket? Og så siger hun så, at far har været væk, men de har genoplevet, han er på vej til hospitalet. Han har haft et hjertestop, til at komme hjem nu. Og pludselig så er fuglene ikke tilbage mere. Alt er væk. Jeg får den der angst, fordi jeg har en fantastisk far, og jeg har en fantastisk mor. Og det er noget, jeg frygter allermest gennemgår lige nu, det er at miste. Så jeg får den der angst, og den der busk, jeg kan huske nøjagtigt, da jeg fik besked på, at han nok var ved at dø, hvad jeg kiggede på. Hvor mange kan huske, hvad de kiggede på, da de gik op for 9-11? Kan jeg huske nøjagtigt, hvad jeg kiggede på? Det kunne jeg også tænke. Og jeg stopper her nu, fordi nu har jeg serveret i jeres hjerne. I har connectet med mig nu. Jeres dopamin og oxytocin er virkelig højt. Det er det storytelling gør. Og det er derfor, vi ønsker at gå i biografen igen og igen. Vi ønsker det her skud af dopamin og oxytocin, som storytelling giver. Derfor, Brené Brown, The Power of Vulnerability, styrken i at ture ved sårbarhed. Kan du til dig igen? Og kan du til dig igen? Og jeres to fantastiske taler. Derfor skal I bruge sårbarhed. Fordi I glemmer aldrig historien om min far. Det glemmer I ikke. Det. I har nemlig inde i hjernen, det er bevis nu. Inde i hjernen, Kendall Haven, 28 minutter. Den ligger på YouTube. The Nearer Story Net, det er omkring det her, den her størrelse. Den ligger i baghovedet, og vores hjerne er blevet geared til storytelling. Storytelling ramme med en hovedperson, en biperson, en handling og en forløsning eller et nederlag. Det kan godt være nederlag. Sådan vil hjernen have informationen, hvis vi giver hjernen informationen via storytelling. Med en hovedperson, en biperson, så gør vi det selv. I har nu igen og igen i jeres hjerne siddet og tænkt, what's in it for me? Hvad får jeg ud af at høre på ham, der står her og snakker nu? Og I har allerede kørt uden at vide det. Hovedperson, biperson, kamp, forløsning. Den har jeg altså allerede kørt. Så hvem var hovedpersonen i min historie? Ja. Hvem var bipersonen? Ja. Hvem var modstanderen? Telefonen. Telefonen, ja. Og? Din mor var også modstander på nogen, ikke? Døden. Døden, ja. Døden. Forløsningen, fik I den? Nej. Og den vi spørger jer selv efter, overlever han? Ja. Det kører ind i jer ubevidst. Sådan filtrerer jeres hjerne, og den vil have det sådan, og det hedder faktisk Make Sense Mandate Filter. Kæmpe besøg. Bestil dig Obama i 2012. Det ligger på YouTube.
Kent Haven, Stanford. Se det, og så vil I forstå meget mere om speaking. Tak.